Hej sammen og velkommen til den her video. I dag skal jeg til Sverige, så det er hypnotviddeoen. Det her det er så den her hytte, vi bor i. Nu går vi ind, så får jeg lige en lille house-tour. Det her det er så spisebordet, sofa, her er køkkenet. Værelse herinde. Og herude kan man børste tænder, gå i bad. Og så herude, der er seng herinde. Herude der er det lille hus, toilettet. Så ja, det er et meget fint sted. Nu kan jeg lige se hytten, hvis jeg går lidt tilbage. Jeg kan lige se det hele. Nu prøver jeg lige at gå ned her, venner. Jeg prøver lige at gøre sådan her, gå lidt tilbage. Jeg lige kan. Det er det så den her hytte, vi bor i, som vi lige kan se. Det er meget sjovt. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe og se mig i min næste video. Vi ses!